Så er vi nået lidt af en milepæl i min HM Mini Pro-serie, da det er episode nummer 10, vi er nået til. Jeg har tidligere vist, hvordan man laver lower thirds, og man laver makroer, og hvordan man benytter Azure Graphics Software. Dermed begynder det også at blive en lille smule kompliceret at holde styr på alle de ting. Heldigvis så findes der en lækker app, der hedder Companion, og lad os prøve at kigge lidt nærmere på den. For at kunne benytte Companion, så kræver det, at ens ATEM den er på netværket. Og lad os lige prøve som altid at gå over i vores ATEM Software Control. Vi skal lige sikre os, at den er forbundet korrekt til netværket. Jeg har plukket et netværkskabel i min ATEM, og nu prøver vi at gå op i vores Software Control her og klikker på Connection. Her der kan man så se, at jeg har en IP-adresse, der hedder 192.168.0.240. Den IP-adresse den noterer jeg lige ned på et stykke papir, så jeg kan huske den bagefter. Så skal vi have hentet vores Companion-app, og der går man ind på bitfocus.io og klikker på knappen Download, og der findes både en macOS og en Windows-version. Når den er downloadet, så får man det her vindue op, og der kan man så klikke på Launch GUI, og det bringer så en over i dette vindue. Nu har jeg jo så allerede, connected min ATEM til Companion, og jeg har også fået lavet en connection til OBS og OSC. Har man nu ikke, når man nu starter første gang, har man selvfølgelig ikke nogen connection, så der går man ned her i søgefeltet, skriver ATEM, og så dukker Blackmagic Design op, og så trykker man på Add. Så får man den her linje frem. Så klikker man på Edit, og så her i Target IP, der taster man så den IP-adresse ned, ind som man skrev ned tidligere. Når det er gjort, så får man et OK her med status, og så kan man se, at man er korrekt forbundet. Så skal vi prøve at have brugt den her software til noget fornuftigt. Og der kan vi så gå over i vores knapper her. Og som I kan se, så har jeg jo allerede lavet en masse knapper. Så jeg prøver lige at bladre hen her på et tomt faneblad. Og vi kan tage side 4 her. Og så kan vi skrive demo her. Nu har vi et tomt blad at starte op på, hvor vi så kan trække vores ATEM makroer og så videre ind på. Og jeg kan lige prøve at hente nogle stykker ind her. Vi klikker her på Presets og så Blackmagic Design. Her der har vi nogle fra Preview, Program, Transitions og så videre. Vi kan lige starte med Program. Jeg har min C200, vi kan trække ned. Og jeg kan tage min Mac og trække ned her. Så kan vi lige prøve, og vi kan også lige tage Media Player her. Så går vi tilbage, så har vi vores Previews. Tager vi igen C200 ned, og vi tager Mac ned, og vi tager Media Player ned. Det vil sige, at jeg kan se, at mit næste preview, det er sådan set mit C200. Så vi kan lige prøve at skifte tilbage her en gang, så kan vi tage min makroer. Tag den, der hedder Transitions Auto, som jeg har lavet. Kan vi lige prøve at klikke den derned. Når jeg så klikker på den, så vil den switche mellem mit program og mit preview. En måde, vi lige kan teste af på, det er ved at gå over i den, der hedder Web Buttons. Hvis man klikker her, får man faktisk siden op. Nu skal jeg lige skifte til den, vi arbejder med, den, der hedder Demo. Så her der har jeg faktisk mine knapper synlige på min computerskærm. Og det gør det jo meget, meget nemt at betjene, mens man livestreamer. Så vi kan lige prøve at trykke på Transitions Auto, og så skulle den meget gerne skifte over til mit C200-kamera. Og ganske rigtigt, den laver en fin transition, og jeg nu
Når jeg nu trykker på knappen igen, så går vi tilbage til det tidligere vindue. Så det var jo en ganske nem måde at lige lave nogle hurtige knapper på. Der er simpelthen ganske utallige muligheder. En anden ting kunne også godt være, når man skulle, hvis man skulle skifte fra sin media pool. Det er Media Player One her, ja. Og her der kan man så vælge de forskellige. Og vi kan prøve at tage. Jeg tror der ligger en på. Ligger der en på 9, og ligger der en på 20, tænker jeg. Og vi prøver at gå over her igen. Og så prøver vi at klikke på 9'eren der, og så tager vi og smider den i preview, og så når jeg klikker her, så kommer vores titel ind. Jeg klikker tilbage igen. Vi prøver at tage 20'eren. Klikker der og tilbage igen. Så det er ganske nemt at programmere sine egne knapper. Programmet kan langt mere end jeg viser her. Det er bare for at give en idé om, hvordan og hvorledes. Senere så vil jeg vise, hvordan at man får knapperne over på noget, man kalder en Stream Deck, som virkelig hjælper, når man skal lave de her live-episoder. Jeg ved godt, den her gang jeg fik klokket lidt rundt i det, men der er simpelthen så mange ting, man lige skal holde styr på, men forhåbentlig så bliver det bedre over tid. Men jeg er glad for, at I endnu en gang tog jer tid til at kigge med, og glæder mig til næste episode. Vi ses.